Og om end han ikke spurgte på romansk, så spurgte Jens Vestergaard Madsen i hvert fald, hvad er de romanske sprog, og sikrede sig dermed en finaleplads. Altså folk de synes, jeg er sådan lidt nørdet, fordi jeg læser mælkekartoner, hvis der ikke er andet i omegnen. Jens, du havde 7.200. Ja, det har jeg også satset. Du har sat til det hele? Ja. Det bringer dig forløb i spidsen, hvis du har spurgt rigtigt. Jeg har spurgt, hvem er dyre. Jens, du er årets vinder. Jamen altså, jeg husker først og fremmest kampen mod Holger Scheibel, som så vidt jeg ved stadigvæk har 2 Danmarks rekorder i Jeopardy. Jens? Hvem er Rolling Stones? Det er fuldstændig rigtigt. Keith Richards fylder formodentlig 80 næste gang, men det er rigtigt, Jens. Forfatter, som blev født i 1898 og er kendt for sine børnebøger om Narnia, blandt andet Løven, Heksen og Garderobeskabet. Jens, hvor meget har du satse af det? Jeg turde ikke satse mere end 1.500. Fordi du intet ved om britisk litteratur? Ja. Og ikke har læst noget på mælkekartoner? Nej, der står desværre ikke så meget. Hvad har du spurgt om? Jeg har skrevet, hvem er C.S. Lewis? Og det er rigtigt, du er aftens stormester. Ja. Tillykke. Ja, det er det samme som Lars Peter. Svar på spørgsmålene. Jeg går som regel efter chancerne. Ord, der stammer fra græsk, og som bruges om jordens 2 halvkugler. Men Jens, du har 3 nuller, men til gengæld 8-tal foran. 8.000 kroner efter 2 runder. Hvor meget har du satset? Det har jeg også satset. Det hele? Ja. Og kan gå herfra med lige så stort et 0? Ja. Hvad har du spurgt om? Jeg har skrevet, hvad er hemisfære? Det er fuldstændig rigtigt. Hvad er hemisfære?